fodboldligaen, der er plads til alle. Lige meget om man aldrig har spillet fodbold før, eller spiller fodbold på højere niveau. Ja, ligegyldigt hvilke ambitioner man har med sin fodbold. Folk er gode til at tage hensyn til det niveau, man nu er på, og på den måde bliver de spillere, der måske ikke er så på højt niveau fra start, de kommer derimod op på et højt niveau i løbet af året. Når vi har linjefag herude på vandet, så er det en meget varieret træning, fordi der er både noget fysisk og noget teknisk og taktisk træning, så man kommer igennem det hele og får styrket det hele. Ja. Jeg synes, balancen mellem sjov og alvor, den er rigtig god her. Altså, det med træningerne, de er altid seriøse, der bliver gået til den hver eneste gang. Men altså også bagefter, hver eneste gang vi er færdige med træning, så klapper vi også altid for lige at få en god stemning ud af det. Og det er jo bare fodbold. Og der er også, altså, der er samtidig også plads til et godt grin efter hver eneste træning. Og også imens, hvis der sker noget sjovt, så skal der være plads til det også. Og det er der også. Ja. Og folk har det der at gå på mod, når træningerne er der, og så er der plads til sjov bagefter. Hver gang inden vi tager til kamp, så har vi også vores taktiske oplæg, hvor vi snakker om placeringer på banen og hvilke aftaler, der skal holdes inde på banen og sådan noget. Og det gælder for begge hold, både piger og drenge. Ja, og samtidig gør vi også, når vi kommer hjem fra kamp, så er vi også altid lige op og snakker om hvad det gik godt og hvad det gik skidt, så man ikke bare går rundt og er ærgerlig over at have tabt en fodboldkamp. Jeg synes også, at trænerne er rigtig dygtige til at komme over og snakke med os, og spørge os, hvad vi synes er godt, og hvad der skal forbedres. Og man får også hele tiden ris og ros af dem, og får at vide, at det kan man gøre bedre på banen, og altså, hvad man skal gøre for at udvikle sig. Sidst på året har vi også vores vandelcamp, hvor det er os, der er trænere for 5. og 6. klasser. Og her får man mulighed for at vise, hvad man kan, altså overføre teori til praksis, så man får mulighed for at vise, hvilke trænerkompetencer man har. Ja, og det er også... Man har ligesom en ansvar for det, når man selv bare spiller. Det man laver, det skal virkelig være godt, hvis der skal være 20 børn, der skal løbe rundt og lave det i en halv time. På fodboldlinjen, der er det er lige så meget personlig udvikling, man får, som faglig udvikling. Og man lærer hele tiden, at man skal være et hold. Og det bliver man også, når man spiller sammen på den her måde, fordi at det er jo ikke bare nogle fodboldkammerater, du har. Det er jo de kammerater, man går i skole med og sammen med hele dagen. Så man er ligesom nødt til at have det sammenhold, og det har vi også. Og det er rigtig dejligt, synes jeg.